Jeg hedder Tine Thomsen. Jeg er fysioterapeut og har selv en lang løbeerfaring bag mig. Jeg behandler rigtig mange løbere og har også tidligere arbejdet med landsholdet i orienteringsløb. Og nu her der arbejder jeg i Aarhus og Stiflati. Og vi har lavet en video til dig, som løber meget, hvor du kan screene dig selv og se, er du i risikozonen for at få en skade. Når det er, at vi ser på løbeskader, så ser vi på de ydre faktorer og de indre faktorer. Og de indre faktorer, det lægger vi op i bevægelighed, koordination og styrke. De ydre faktorer, det er din træning, hvor ofte du træner, hvor langt du løber og hvor hurtigt du løber. Og det er i det her samspil mellem de indre og de ydre faktorer, at der nogle gange går galt inden, og så kan man få en skade. Så hvis det er, at du mærker spændinger i muskulaturen, du mærker en udtalt træthed, eller du mærker muskelømhed, så er det et tegn på, at der er en af de her ting, der lige skal gøres noget med. Så tag og kig på videoen, prøv øvelserne af, og så må du have rigtig god træning.